Velkommen, kære lyttere. I dag fortæller jeg jer en sand historie. Det er historien om en dreng, som troede, han havde masser af tid. Han var ikke fattig. Han havde et hjem. Han havde nok at spise. Han havde muligheder. Og alligevel mistede han alt. Han mistede ikke sit liv på grund af uheld eller en ulykke. Han mistede det, fordi han spildte sin tid hver dag. Dette er en historie fra det virkelige liv. En historie om tab, fortrydelse og spildte år. Dette er virkeligheden for millioner af mennesker, som lever i dag uden at se, hvad de mister. Han mistede ikke sit liv på en gang. Han mistede det i små øjeblikke, i dovne timer, i dage uden mål. Mens andre arbejdede, ventede han. Mens andre lærte, tvivlede han. Mens andre ændrede sig, tænkte han kun over det. Da han endelig vågnede, var noget vigtigt i ham allerede væk. Denne historie vil ændre din opfattelse af tid. Den er følelsesladet. Den er ærlig. Og den er også rigtig god til at lære dansk. Lyt derfor godt efter. Er du klar? Mit navn er Anders. Jeg mistede ikke mit liv på grund af én stor fejl. Jeg mistede det, fordi jeg ikke værdsatte tiden. Da jeg var 20, havde jeg ingen store problemer. Jeg var ikke fattig, havde tag over hovedet og mad nok. Mine forældre var ikke rige, men de støttede mig. Mit liv var ikke dårligt, men det føltes tomt. Der manglede noget. Jeg havde ingen indre ilt, intet mål. Jeg havde en telefon, brugte nettet og drømte, men manglede retning. Jeg husker de dage tydeligt. Hver morgen vågnede jeg 10:00, tog min telefon og scrollede en time. Bagefter stod jeg op, spiste langsomt og blev hele dagen i det samme værelse. Jeg sagde til mig selv, i dag laver jeg noget produktivt. Så åbnede jeg YouTube, og jeg tjekkede Instagram. Jeg forsvandt i en verden, der motiverede mig i 5 minutter, men efterlod mig tom og udbrændt. Om aftenen sagde jeg, det er okay. I morgen begynder jeg rigtigt. Næste dag gentog jeg præcis det samme. Ingen spurgte, hvad jeg lavede, for jeg gjorde intet forkert. Jeg fik ingen problemer, dumpede ikke eksamener og var hverken syg eller deprimeret. Jeg levede bare videre, men dette simple liv ødelagde mig langsomt. Folk troede, jeg havde det fint, men indeni skreg en stemme efter mening, bevægelse og et ægte liv. Jeg lyttede ikke til den. Det var lettere at distrahere mig, end at stille spørgsmål til mig selv. Jeg vidste ikke engang, at jeg spildte til tid. Mit liv så normalt ud. Stå op, scrolle, spise, slappe af, snakke, sove. Alle andre gjorde det samme, men de planlagde deres fremtid, mens jeg kun levede i nuet. Som 21-årig fik en skolevandjob i byen. En anden startede i et startup, og et tredje blev fitness-influencer. Jeg tænkte, godt for dem, jeg starter også snart. Men lige nu ville jeg bare slappe af og nyde livet. Denne pause blev til 6 måneder, så 1 år og til sidst 3 år. Hver gang jeg ville starte noget, så blev jeg motiveret i 10 minutter, og fandt så en ny undskyldning. Jeg sagde til mig selv, det er ikke det rette tidspunkt. Jeg er ikke klar. Jeg mangler energi. Jeg behøver en perfekt plan. Så ventede jeg, og ventede, og ventede. Men tiden ventede ikke på mig. Jeg var ikke doven, mit hoved var altid fyldt. Jeg tænkte hele dagen og forestillede mig store mål og drømte om succes. Jeg forestillede mig, hvad jeg ville sige til samtaler, og så mig selv som rig og respekteret. Jeg ville hjælpe mine forældre, men intet af det var virkeligt. Det fandtes kun i mit hoved. Jeg handlede ikke, bevægede mig ikke og afsluttede intet. Jeg var afhængig af at planlægge. Afhængig af at tænke og afhængig af en bedre morgen.
Men livet belønner dem, der handler, ikke dem, der drømmer, og jeg var kun en drømmer. Da jeg blev 24, blev min fætter forfremmet. En barndomsven købte en bil, og en studiekammerat rejste ud. Selv dem, jeg troede spildte deres tid, tjente nu penge og rykkede frem. Og jeg vågnede stadig klokken 10, scrollede og sad fast. Jeg sagde stadig til mig selv, det er ikke for sent. Men jeg var ikke bare forsinket. Jeg blev ligegyldig. Folk spurgte mig ikke længere, hvad jeg lavede. De kendte svaret. Ingenting. Hver gang jeg så i spejlet, begyndte jeg at hade mig selv. Ikke på grund af mit udseende, men fordi jeg kendte sandheden. Jeg spildte alt, hvad jeg havde. Men den største smerte kom først senere. Jeg havde endnu ikke fejlet, for jeg havde ikke engang prøvet. Det jeg ikke vidste var dette. Fiasko kommer stille. Den kommer, når man ikke respekterer tiden. Den kommer, når man ikke møder op. Den kommer, når man lever, som om uret er ligegyldigt. Og min fiasko kom hurtigt. Jeg var 28 år og boede stadig i det samme værelse. Jeg brugte stadig de samme undskyldninger og sagde til mig selv, at det ikke var for sent. Men dybt inde følte jeg noget. Jeg mærkede pres, tidens vægt. Det var ikke højt og ikke pludseligt, men stille og konstant. Hver gang jeg åbnede sociale medier, blev følelsen stærkere. Jeg så mennesker, der var yngre end mig. De gjorde mere, var længere fremme og levede mere intenst. Jeg havde intet job, ingen penge og ingen klar rolle i livet. Kun en gammel drøm om at blive fotograf. Jeg havde en telefon fuld af apps, der stjal min opmærksomhed. Jeg ville ikke indrømme det, for så måtte jeg erkende, at jeg havde spildt 8 år. Så jeg løj stadig for mig selv. Jeg sagde til mig selv, jeg har bare brug for mere motivation. Jeg begynder næste mandag. Jeg er anderledes. Min tid kommer. Og så kom en dag, der ændrede alt. Det var en helt almindelig aften. Jeg lå på min seng og scrollede gennem korte videoer. Jeg grinede af ting uden betydning og spildte endnu en time. En time, der aldrig kommer tilbage. Pludselig ringede min telefon. Det var en gammel ven, Daniel. Vi havde ikke talt længe, og jeg havde generelt ikke talt med nogen længe. Når dit liv står stille, undgår du mennesker, hvis liv bevæger sig. Jeg tog telefonen og prøvede at lyde normal, men hans stemme var anderledes. Han var begejstret. Han sagde, jeg skal giftes snart. Jeg vil have, at du tager bryllupsbillederne. Du kunne jo lidt foto før, ikke? Jeg har set dine gamle billeder. Du var god. Et kort øjeblik smilede jeg. Endelig huskede nogen min drøm. Endelig troede nogen på mig. Men så frøs jeg indeni. Jeg havde ikke brugt mit kamera i 2 år. Jeg havde ikke øvet og ikke lært noget nyt. Min drøm fandtes kun i mit hoved. Mine hænder var tomme, og jeg havde intet at tilbyde. Så løj jeg igen. Jeg sagde, jeg fotograferer ikke længere. Jeg er stoppet. Jeg laver noget andet nu. Han svarede, okay, intet problem. Jeg spørger den i nogen anden. Vi ses til brylluppet. Opkaldet var slut, og jeg sad der og stirrede på væggen og holdt op med at grine. Skærmen blev sort, og stilheden i mit værelse var næsten uudholdelig. Det var øjeblikket, hvor jeg forstod. Tiden var gået videre, men det var jeg ikke. Jeg satte mig på gulvet, ryggen mod væggen og græd. Ikke på grund af opkaldet, men på grund af sandheden, der ramte mig. For første gang så jeg hele mit liv klart. Alle de tomme dage uden mening og retning kom pludseligt smertefuldt tilbage i min hukommelse. Alle undskyldninger, alle morgener om, hvor jeg sagde, bare 5 minutter mere. Alle ugerne, hvor jeg lovede at starte forfra. Alle de timer, jeg spildte på YouTube og Netflix tomme videoer, chats og snak. Jeg var 28.
Jeg havde ingen penge, intet job, ingen færdigheder og ingen selvtillid. Kun støv. Støv fra knuste drømme og tabt tid. Den nat gik jeg ud på badeværelset og kiggede i spejlet. Virkelig. Jeg genkendte mig ikke. Mørke rande, trætte øjne, svage skuldre og et tomt blik. Det var ikke den dreng, som engang sagde, jeg vil se verden og fortælle historier med mit kamera. Det var en dreng, der havde forrådt sig selv. Ved du, ven, hvad gør mere ondt end at fejle? Og vide, at man aldrig prøvede. At forstå, at du selv er grunden til, at livet stoppede. Denne slags smerte er stille, men den æder dig indefra. Den nat kunne jeg ikke sove, ikke af frygt, men af dyb fortrydelse. Det føltes som om 8 år lå på mit bryst. Næste morgen fandt jeg mit gamle kamera frem. Det var støvet, batteriet var tomt, og kortet havde gamle billeder fra sidste gang, jeg virkelig forsøgte. Jeg så på billederne og brød sammen igen. De var gode, ikke perfekte, men gode. Jeg kunne have gjort noget med dem. Jeg kunne have lært og øvet, have fejlet og blevet bedre. Men jeg sagde igen og igen, senere. Og senere kom aldrig. Mine forældre støttede mig stadig, men nu så jeg sorgen i deres øjne. De sagde det intet, men jeg mærkede det. De havde håbet, at jeg blev til noget, og jeg skuffede dem og mig selv. Det var øjeblikket hvor jeg brød sammen indeni. Ikke fysisk, ikke økonomisk, men følelsesmæssigt. For i det øjeblik forstod jeg, skaden var allerede sket, og jeg havde selv lavet den. Den nat stod jeg foran spejlet. Jeg kunne ikke længere lyve eller gemme mig. Jeg kunne ikke skyde skylden på mine forældre, skolen eller livet. Jeg var skyld i det hele selv. Jeg hviskede en sætning. Hvis jeg ikke starter nu, dør jeg sådan. Næste morgen rørte jeg ikke min telefon. Jeg scrollede ikke, hørte ingen musik og talte med ingen. Jeg sad bare stille. For første gang lyttede jeg til mig selv. Jeg sagde, ingen flere løgne, ingen falsk produktivitet, ingen tomme løfter. Jeg jagtede ikke længere succes. Jeg jagtede disciplin. Jeg gjorde små ting, kedelige ting, hver dag. Jeg ville vinde min respekt for mig selv tilbage. Jeg lavede en regel. 7 dage skulle jeg gøre noget ægte hver dag. På dag 1 stod jeg op klokken 36. Det føltes frygteligt. Kroppen ville ikke, og hovedet gjorde modstand. Men jeg satte mig med en notesbog og skrev 3 ting. Hvad føler jeg? Hvad brugte jeg i går tiden på? Hvad er en lille ting, jeg kan gøre i dag? Den dag ryddede jeg mit værelse, ikke for skidt, men for ro i mig. Om aftenen var jeg træt, men jeg følte kontrol igen. På dag 2 så jeg 3 enkle fototutorials. Ingen motivationsvideoer, kun læring. På dag 3 gik jeg ud med mit gamle kamera. Det var slidt og batteriet svagt, men jeg tog 100 billeder af mennesker, blomster og huse. Det var pinligt, men da jeg så billederne, græd jeg igen for noget i mig levede. På dag 4 så lavede jeg en Instagram-side. Intet profilbillede, ingen info, ingen følgere. Jeg uploadede 1 foto, kun 1. Ikke for likes, men for disciplin. Fra dag 5 til 7 gentog jeg alt. Stå op, ingen mobil, skrive, gå, fotografere, lære, uploade. Ingen succes, ingen ros, men jeg byggede noget stille og roligt. Ingen klappede, ingen lagde mærke til det. Men jeg behøvede ikke larm, jeg behøvede ro. For i roen skabes disciplin. Jeg begyndte at elske rutiner, vand om morgenen, kolde bade, læsning, læring, øvelse. Det var ikke spændende, men det var ægte. Og for første gang i mange år var jeg stolt af mig selv. Det betød ikke, at alt var let. Skylden var der stadig, fortrydelsen også. Jeg sagde til mig selv, ja, du er sent ude. Ja, du har spildt tid.
Men hvert sekund, du nu spilder igen, er en forbrydelse mod dit fremtidige jeg. Så jeg fortsatte. Jeg lærte ikke kun fotografi, men også at bede om betaling. Jeg lærte at tale med kunder, arbejde hurtigere og skabe tillid. Alt var gratis uden undskyldninger. Som 29-årig fik jeg min første betalte kunde til en fødselsdagsfest. Jeg fik lidt penge, men jeg arbejdede 10 timer på billederne. Da jeg blev betalt, følte jeg mig ikke rig, men hel igen. Jeg købte et nyt objektiv. Ingen fest, ingen luksus, kun en investering. Det blev min regel. Tjen, investor, gentag. Jeg var endnu ikke succesfuld, men jeg var i gang, og det var nok. For tiden havde taget meget fra mig, men nu begyndte jeg at tage den tilbage. Jeg var stadig bagud. Bagud med alder, bagud med penge, bagud med succes. Men for første gang var jeg længere end mit gamle jeg. Jeg havde et kamera, selvom objektivet var gået i stykker. Jeg havde et billigt stativ, ingen bil og intet studie. Følgere havde jeg heller ikke, men jeg havde noget, jeg aldrig havde haft før. Fremdrift. Denne fremdrift kom fra stilheden. Ingen klappede, ingen delte mine billeder, ingen kaldte mig et talent. Jeg var bare den mand med et kamera, og i mig brændte en kamp mod den person, jeg var før. Den kamp blev min drivkraft. Jeg blev ved med at poste fotos hver dag, et billede, uanset hvad. Jeg kiggede ikke på likes, ville ikke gå viralt, brugte ingen trendmusik og ingen særlige hashtags. Jeg søgte ægte forbindelse. Til hvert foto skrev jeg en lille historie. Nogle gange var det et problem, nogle gange et minde, og nogle gange en lille lektie. Langsomt lagde folk mærke til mig. Fra en kommentar blev der 10, fra en følger blev der 50. Så skrev en fremmed til mig. Din side er anderledes. Jeg kommer her, fordi jeg vil føle noget ægte. Den ene besked betød mere for mig end 1000 likes. For jeg forstod noget vigtigt. Folk følger ikke kun talent, de følger sandhed. Og for første gang levede jeg ærligt. Som 30-årig søgte jeg job hos et lille rejsebureau. De søgte en, der kunne tage billeder af rejser. Backpackere, stier, øjeblikke. Jeg sendte mine billeder, min historie og alt, hvad jeg havde. De svarede, desværre vi søger en, der er yngre og har mere erfaring. Det gjorde det ondt. Yngre? Tænkte jeg straks. Jeg spildte mine 20'ere, og nu siger verden, at jeg er for sent på den. Jeg sad der med kameraet på skødet og tænkte, det her har du selv gjort. Du har ventet, og nu er verden gået videre. Men jeg kan ikke op. Jeg lavede en ny regel. Afslag betyder, at du prøver. Så jeg fortsatte. Jeg gav min side et nyt navn. Den tid, du har mistet. Og jeg delte ikke kun fotos. Jeg delte også dele af min vej. Jeg skrev sætninger som, vent ikke til du er klar. Jeg har spildt 10 år. Start dårligt. Start bange, men start. Jeg er endnu ikke der, hvor jeg vil hen. Men jeg er langt væk fra den, jeg var før. Dette foto er ikke perfekt. Det er jeg heller ikke. Og det er okay. Så skete der noget mærkeligt. Folk skrev privat til mig. En skrev, jeg er 26 og føler mig også fortabt. Jeg troede, jeg var den eneste. Her er den udvidede version af teksten med cirka 200 ekstra ord. Tak fordi du minder mig om, at det ikke er for sent. Langsomt blev min side til et lille fællesskab. Mange mennesker var nede. De ville rejse sig og forme deres liv igen. Jeg var ikke berømt, jeg var ikke rig, men jeg var nyttig. Og for første gang føltes det nok. En dag skrev en lille organisation, der arbejdede med mental sundhed, til mig. De sagde, vi kan lide dine fotos. Du viser følelser. Kan du fotografere vores næste kampagne? Jeg spurgte ikke om penge. Det var vigtigere for mig at gøre noget godt.
Jeg ville ikke lyde meget professionel. Jeg sagde det bare, ja, det er en ære. Dette projekt ændrede alt for mig. Det handlede ikke kun om penge, men om mening. Jeg fotograferede mennesker, som havde overlevet svære tider. Depression, angst og misbrug. De havde kendt smerte, men de var stadig her og viste stor styrke. Jeg så mig selv i deres øjne, og de så sig i mine. Kampagnen kom online, og reaktionen var overvældende. Folk græd, delte billederne og skrev lange tekster. Pludselig hjalp drengen, der havde spildt 10 år, andre mennesker. De følte sig set og forstået. Og der forstod jeg noget vigtigt. Hvis jeg vil vokse, må jeg beskytte min tid som vand som noget sjældent. Så byggede jeg et nyt system til mig selv. Jeg stod op klokken 5:45, tog et koldt bad og læste 20 minutter. Derefter arbejdede jeg længe uden telefon. Jeg fotograferede, redigerede billeder og lærte indtil middag. Om eftermiddagen planlagde jeg og skrev beskeder til kunder. Om aftenen sad jeg i 30 minutter og skrev i en notesbog. Jeg gik i seng klokken 22. Jeg blev kedelig. Ingen fester, ingen scrolling, ingen trends og ingen forstyrrelser. Kun arbejde, sundhed og vækst. Hver dag, igen og igen. Folk spurgte mig, hvordan er du blevet så fokuseret? Jeg smilede og svarede, fordi jeg ved, hvordan det er at leve uden mening, og jeg vil aldrig tilbage dertil. Mange tak, fordi du brugte tid på at høre min historie. Det var en glæde at dele mine erfaringer med dig. Jeg håber, du føler dig inspireret til at tage til styring over dit eget liv. Tid er dyrebar, og hvert øjeblik tæller. Jeg inviterer dig til at tænke over dine egne drømme. Hvad kan du gøre i dag for at komme tættere på dem? Har du også nogle gange følt, at du spilder din tid? Hvilke skridt kan du tage for at nå dine mål? Del dine tanker i kommentarerne. Hvis historien rørte dig, så like og abonner gerne på vores side. Din feedback er vigtig og hjælper os med at fortælle flere inspirerende historier. Lad os vokse og lære sammen. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Mange tak for din tid, og vi ses næste gang.